bane 4, og han har 8 point. Så vi må nok også sige, Jesper, at få 3 danskere med i næste års Grand Prix-serie for at få den enkelt med, men vi skal have Kenneth eller Bjarne. De skal have en heatsejr her. Og starten er gået. Der er kamp om pladserne dernede i det første sving. Det er Bjarne Petersen. Bjarne Petersen er skudt afsted. Rafael Dubrovki er på en anden plads, og Kenneth Pierre er nede på en 3. plads. Det er ikke så godt for Kenneth Pierre. Men det ser lyst ud for Bjarne Petersen. Kenneth Pierre er sidst nu. Nu kommer han op. Dubrovki på en anden plads. Kenneth Pierre har en hård kamp om 3. pladsen med Renat Gafurov. Nu kommer Bjerre. Bjerre kommer op på en anden plads. Helt fantastisk kørt af Kenneth Bjerre. Der er en omgang tilbage. Bjarne Petersen i front. Kenneth Bjerre på en anden plads. Det kunne ikke være bedre med dansk øjne. Bjarne Petersen kører over målstregen og sikrer sig 3 point. Kenneth Bjerre bliver nummer 2. Og så Rafael Dubrovki får altså 1 point. Og Renat Gafurov bliver sidst og får 0 point. Vi også konstaterer, at Lukas Strømmel får en anden plads med 12 point. Og så ser det ud til, at der bliver en omkørsel om den sidste ordinære plads. Og det skulle blive med danske Bjarne Petersen og den unge tjek Lupus Tomacek, som skal ud og køre om 1 plads til næste års Grand Prix-serie. Jesper, lad os lige tage det sidste ordinære heat her med Kenneth Bjerre og Bjarne Petersen. De laver begge to en drømmestart. Bliver så Rafael Dubrovki kører så imellem dem. De kører så forbi Kenneth Bjerre. Men Kenneth Bjerre, han bliver ved med at kæmpe på. Og får så kører forbi Rafael Dubrovki igen. Rigtig flot kørt af Kenneth. Men dejligt for Bjarne. Han får i hvert fald en chance mere. Og lad os håbe, at erfaringen kan gøre, at han vinder over